Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersøg i Skanderborg. Det har jeg altså sagt mange gange, når vi starter vores populære YouTube-film. I har måske set nogen af dem, og det ser legende let ud, måske. Men indimellem, så går det galt. Så nu kan I lige nyde de næste sekvenser og se, hvad vi bliver udsat for, når vi optager film. Og en af vores rigtig populære videoer... Det duer ikke, fordi nu gik den lige på sidst. Du vil jo ikke filme nu. Må jeg ikke godt lige se det? Og nu skal jeg vise jer, hvordan man bruger det. I dag er det Clovers Søm Guide. Var det det, vi kaldte den? Hvad hedder den? Så er der også video på. Så må du også begynde at sige noget. Nej, jeg hedder... Ja, dups! Du hedder ikke en dytte nu. Nu hedder du noget. Og jeg har ingen mad i tænken. Jeg skal lige nå at tænke mig om, hvor fanden det var. Nej, jeg startede dernede, ja. Damn! Ingen fodbedale. Og jeg stiller lige den her om til at smage dansk. Det er ikke fået gjort. Hov, det var sgu ikke den. Det var den. Og så hæfter jeg hernede i bunden. Det gjorde jeg ikke. Hen og få presset sømmerummene og klip hjørnet. Hvad var det, jeg lige syet nu? Det var bare lynlåsen. Ja. Var det ikke? Jo. Nej, du syede hætten i. Nå ja. Det går til, for det skal vi ikke tegne på ret side. Jo. For helvede. Vi gør det lige forfra. Der er lige en tusse. Undskyld, jeg larmer. Du bliver blæst ud nu i computeren med den lyd der. Jamen, jeg er faktisk ved at optage video. Nå! Det bliver sgu da meget pænt. Ja, det kunne være, det gav et smil på læben med alle de her skøre fraklip. Jeg vil gerne sige tusind tak for i år. Tusind tak, fordi I kommer med bud på, hvad vi skal filme på YouTube. Og vi glæder os til at komme tilbage i 2021 med masser af nye film.